skrevet en del spørgsmål om fitness challenge på det sidste inde på vores Facebook-gruppe. I denne her video vil vi gerne illustrere, hvordan I laver de forskellige øvelser, samt hvordan I laver dem korrekt. Hvis I vil skrives på topscore-listen, skal testen overses af enten Stine eller jeg, sådan at vi kan validere jeres tider, sådan det ikke bliver nogle vildt latterlige tider, der ikke er godkendt. Første øvelse er på cyklen, hvor I skal cykle 1,5 km så hurtigt I kan. Vi har valgt ikke at sætte spænding på de her cykler, da det ikke er det nyeste udstyr, så det vil bare skabe mere besvær. Anden øvelse er på romaskinen, hvor lige meget hvilket niveau I vælger, skal I ro 500 meter så hurtigt I kan. Det eneste vi ændrer er kønsrelateret, og det er herude på siden, hvor I ændrer niveauet I roer på. Mænd skal ro på level 10, som den er sat på nu, og kvinder skal ro på level 6. Det er det samme på alle tre niveauer, så hvis I bare husker de to ting, så er I på. Tredje øvelse er hip flexor. Det er en øvelse, der har været rigtig mange spørgsmål til, hvis jeg lige demonstrerer det. Ved hip flexors skal I sidde på bagdelen og placere jeres hænder bag ved jeres ryg. I skal trække jeres ben op mod jeres bryst, så langt som I nu kan, hvorefter I strækker jeres ben helt ud og gentager, indtil I har lavet det angivende antal repetitioner. Husk, at det kun er benene, der bevæger sig, så overkroppen skal holde stille under hele bevægelsen. Fjerde øvelse er en, vi alle sammen kender. Push-ups eller armstrækkere. Mænd skal lave den på tæerne, hvorimod kvinder de får lov til at lave den enten på knæene eller på tæerne. Hvis de laver den på tæerne, får de ekstra credit hernede. Ved armstrækkere skal I sørge for at holde jeres fødder samlet, samt kroppen strækt under hele bevægelsen. I skal huske, at brystet skal ned og røre gulvet hver gang, hvorefter I presser jer selv helt op med jeres arme. I bestemmer selv, om I laver smalle eller brede armstrækkere. Femte øvelse er box step-ups, som mange mener er den hårdeste øvelse i Fitness Challenge. Afhængig af hvilket niveau I vælger, stiger vægten af de håndvægte, I skal benytte, samt antal repetitioner. Ved box step-ups skal I træde op på bænken med håndvægtene i hånden. I træder op med et ben og kommer helt op og stå med begge ben. I bestemmer selv, hvor mange repetitioner I laver på hvert ben, så længe I laver det antal, der er angivet. Sjette øvelse er sit-ups, som tester, hvor udholdende vi er i vores mavemuskulatur, og jeg demonstrerer den lige for jer. Ved sit-ups skal I placere jeres fødder på bænken, så jeres knæ danner 90 grader. Derefter holder I jeres arme strækt foran jeres krop. Ved hver repetition skal I op og røre ved siden af jeres fødder, hvorefter I skal helt ned og røre måtten med jeres ryg, så I hver gang laver den fulde bevægelse. Syvende øvelse er skulderpres, hvor I skal have en håndvægt i hver arm, og så presser I dem over hovedet. Jeg demonstrerer lige. Ved skulderpres tager I en håndvægt i hver hånd og presser dem over hovedet. I skal huske, at ved hver repetition skal I under 90 grader i skulderledet, hvorefter I presser håndvægtene op, indtil de kan røre hinanden over hovedet. 8. øvelse er på løbebånd. Afhængig af niveau ændres hældningen samt distancen I skal løbe. Ved løb indstiller I løbebåndet på den hældning, som niveauet angiver. I styrer selv tempoet. Sidste øvelse i testen er bænkpres. Her skal I lave 30 repetitioner, lige meget hvilket niveau I er på. Det eneste, der ændrer sig, det er, hvor mange kilo I skal presse op. Ved bænkpres skal I huske at samle jeres skulderblade, så en fokus kommer på brystet. Derefter tager I fat i stangen og fører den ned mod brystet, hvorefter den presses op igen. Husk, at stangen skal helt ned og røre brystet hver gang, samt at den skal presses helt op, ellers er repetitionerne ikke godkendt. Så fik I set alle øvelserne. Vi håber på at se jer hernede, så I kan sætte jeres egen tid i Fitness Challenge. Vi ses hernede.